I dag der skal vi se på alkoholer, og læringsmålene for i dag det er at kunne navngive alkoholer, og det er at kunne skælne mellem forskellige typer af alkoholer. Sidste gang der så vi øh, på organisk kemi for første gang, og vi gjorde det, at vi egentlig startede med at se på den stofklasse, der hedder alkaner. Og alkanerne, øh, det var det, der sådan set var skelettet i hele den organiske kemi det var nogle meget simple forbindelser, det var nogle karbonhydrider, altså karbon og hydrogenforbindelser, der egentlig bare bestod af ja, karbon-karbonbindinger med hydrogenatomer eller hydrogenbindinger øhm, alt hvor der ikke var karbonbindinger, og så var det egentlig bare lange kæder af karbonatomer. Så er her og er her, det kunne være en hvilken som helst karbon-karbon-karbon øh, ting. Så de var meget simple, øh, men det var også dem, som man kan sige, vi vil bruge til at fortælle om alle de andre typer af organiske forbindelser. Der er mange flere end dem her, men det er dem, vi kommer til at se på. Øh, så man kan sige, at det er skelettet, hvorpå at alt andet organisk kemi er bygget. Og i dag, der er det er altså alkohol, der vi skal se på. Alkohol er jo noget, vi kender øh, fra hverdagsbrug. Vi kender det jo fra øl og spiritus, vi kender det også fra sådan nogle rengøringsmidler som for eksempel sprit. Øhm, og man kan sige, at rent kemisk, der er, er det der er lidt forkert at snakke om de her ting bare som alkoholer, fordi alkohol er sådan set en hel stofklasse af kemiske forbindelser. Og i de her tre ting, øl, spiritus og sprit, øh, der er der ganske vist en alkohol, der hedder etanol, øh, men det er også øh, ret vigtigt at så sige etanol i stedet for bare alkohol, fordi alkoholer øh, kan også have rigtig mange forskellige egenskaber. Så man kan lige så godt være præcis og sige, at de, de her tre ting, der er det altså lige præcis etanol, vi ser på. Alkoholer er defineret, som jeg sagde, øh, generelt ud for, man kan sige, at vi starter med en alkan, og det vi så gør med vores alkan, det er, at vi sætter sådan en OH-binding eller gruppe på et eller andet sted i stedet for et hydrogen. Og den her OH-gruppe, den hedder også en hydroxygruppe. Det er sådan, at alle sådan nogle stofklasser, eller de fleste af de her stofklasser, som øh, organisk kemi handler om, de har en eller anden bestemt funktionel gruppe, som det hedder associeret med sig. Og lige for alkoholer, der er det altså den her hydroxygruppe, som bare er en, en OH-binding. Øhm, og ja. Når man så skal navngive alkoholer, øh, så gør man sådan set bare det, at man ser på den alkan, som man kan sige, øh, den lidt stammer fra, eller den, den minder om, og så tilføjer man sådan set bare endelsen til den her alkans navn øh, med OL, altså OL. Så hvis vi kigger på øh, den, vi lige havde før her, alkanen her har to karbonatomer så det vil sige, at den hedder etan. Den øh, alkohol, der som minder den, er altså også en med to karbonatomer, den vil altså så komme til at hedde, også en om etan, men så kommer til at hedde etanol. Så det er den, vi kender fra sprit og fra spiritus og øl. Øhm, ligesom at vi snakkede om alkaner sidste gang, der snakkede vi om, at udover vi havde sådan lige karbonkæder, der kunne vi også sagtens have nogle karbonkæder, der havde forgrenet sig Sådan så vi havde en hovedkæde og nogle sidekæder Og øh, det kan man i og for sig også godt have i, i forhold til alkoholer Altså forstået på den måde, at alkoholen, eller OH-gruppen, hydroxigruppen Den behøver ikke altid at sidde sådan for enden af en lang karbonkæde Den kan sagtens sidde inde i midten og øh, hvis man lige ser på de her to forbindelser, vi har her, så kan vi se, at de har jo alle tre, tre og Hvis man tæller hydrogenerne efter, så har de altså alle tre otte hydrogenatomer og et enkelt oxygenatom. Så hvis man skulle skrive molekyleformen, eller den empiriske formel op for de her to molekyler, så ville det altså være den fuldstændig samme. Øh, det her det er også en af grundene til, at man øh, i forbindelse med organisk kemi meget sjældent skriver sådan nogle molekyleformler her, fordi at man kan ikke bruge dem til særlig meget fordi at øh, de her to alkoholer er sådan set rimelig forskellige, de kan, har, kan nogle meget forskellige kemiske ting, så derfor der opskriver vi normalt de her strukturformler, sådan så at man kan se, hvorhen at de enkelte atomer egentlig sidder i forhold til hinanden. Men det her med, at de har samme molekylformel, men forskellige strukturformel, det, øh, det resulterer i det, man altså kalder for isomeri, og det betyder sådan set bare, at ja, man har det samme antal atomer, men de sidder på en, forskellige måde Og af navne, der vil man så kalde den her propan 1 ol og den er propan 2 ol Og hvorfor vil man det? Jo, det er sådan, at udover at navngive sine alkoholer efter, man kan sige, alkanenavnet af den karbonkæde, man har, så sige ol, så kunne man jo være i tvivl, hvad skal man så kalde for eksempel en alkohol, som vi havde før. Hvis vi kigger på den, vi har her, hvad vil man så kalde, eller hvordan man vil man så kende forskel på en alkohol, hvor for eksempel OH-gruppen sad her, eller en, hvor sad her, eller helt oppe i enden. Så der findes der selvfølgelig et system til, og det fungerer nogenlunde på samme måde, som da vi navngav alkaner. Det handler nemlig om at fortælle, på hvilke karbonatom på den længste, eller på den kæde, som, øh, som hydroxygruppen her sidder på, på hvilket nummer af karbonatom sidder den så. Og ligesom med alkanerne, der gælder det så om at finde, man kan sige, det laveste tal, alt afhængig af hvilken side man tæller fra. Så, den karbonkæde vi har her, den er der 5 karboner i, det betyder, at det er noget med pentan, og så ol, så et eller andet pentanol har vi her. Og hvis vi så tæller karbonatomer 1, 2, 3, 4, 5, så kan vi se, at karbonet her, det er karbon nummer 2 på den her side. Hvis vi tæller fra den anden side, vil det være nummer 1, 2, 3, 4, og 2 er altså det mindste tal af dem. Så det er det tal, man bruger. Så den her vil man så kalde pentan 2 ol Ligesom at vi havde, eller kunne have, sidekæder på alkaner, så kan vi også sagtens have det på alkoholer. Og når man så skal navngive dem, hvad skal man så gøre? Jo, øh, det vigtigste er sådan set, at man starter med, at øh, definerer sin hovedkæde, og hovedkæden det er altså den længste karbonkæde, hvorpå at man har sin OH-gruppe, hydroxygruppe siddende. Så man kunne altså egentlig godt forestille sig, at man for eksempel havde en kort karbonkæde, hvor man havde ens OH-gruppe, og så en længere sidekæde, hvor sidekæden altså egentlig var længere end hovedkæden. Men hovedkæden, når man har alkohol, er altså defineret som den, hvor at hydroxygruppen sidder på, og så selvfølgelig den længste mulige, der er. Og så starter man egentlig bare med at navngive. Det er fuldstændig som da vi navngav hovedkæde og sidekæder for alkaner. Så hovedkæden her er 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbonatomer, så det er hexan, hexanol, og hvis vi tæller, hvor hen sidder hyt eller OH-gruppen her, så sidder den på karbonatom nummer 3, eller hvis man tæller den anden vej fra, 1, 2, 3, 4, så 3 er altså det mindste tal, vi kan få på den, på den front. Så noget med hexan 3 ol hedder den her. Så har vi vores sidekæder her, og dem lærte vi jo at navngive sidste gang. Sidekæder er sådan altså nogle alkaner, de hed sådan set bare, al, man kan sige, alkanenavne, men i stedet for at hedde an som slutning, så hed de yl. Så her har vi altså med et karbon, og med to karboner etyl. Og de skal navngives som sidekæder fuldstændig, som da vi navngav sidekæder på alkaner. Det vil sige, at man skal sige først på hvilket karbonatom sidder de her sidekæder. Og det er altså på nummer 2 for methylgruppen og nummer 4 for etylgruppen. Og så skal man bare sige, at det er en rækkefølge efter hvad hedder det al alfa. Efter alfabetet af de to Eller de forbindelser sidekæder man kigger på Så etyl E Kommer før M Så vi der siger altså at den her forbindelse den hedder 4 etyl For den her gruppe 2 etyl for den her Og så hexan 3 ol Godt nok Så kan vi navngive alkoholer Og vi skal også lige kort ind på Klassificering af alkoholer fordi øhm, en sådan særlig egenskab, som alkoholer har, det er, øhm, eller en særlig man kan sige, måde at kategorisere alkoholer på i forhold til nogle egenskaber, de har, det er, hvordan den her OH-gruppe sidder på karbonkæden. Og helt præcist altså, hvor mange karbonatomer øhm, det atom, som OH-gruppen sidder på, i øvrigt er bundet sammen med. Så hvis vi ser på de her tre alkoholer, vi kan jo lige navngive dem. Her har vi propan, tre karbonatomer, et ol, fordi at OH-gruppen sidder på det første karbonatom. Her har vi den meget tilsvarende propan 2 ol, det var også dem vi så på tidligere. Og så her har vi en ny fætter. Vi har også en karbonkæde på tre karbonatomer her. 1, 2, 3. Så den hedder også noget propanol, og OH-gruppen sidder stadigvæk på karbon nummer 2, så den hedder egentlig propan 2 ol Men den har også lige en sidekæde med en metylgruppe, så den hedder 2-metylpropan-2-ol. De her tre forskellige karbonforbindelser øh, kan man altså sige er forskellige på den måde, at hvis man ser på det karbonatom, som OH-gruppen sidder på, altså det her, det her og det her, så kan man til, hvor mange andre karbonatomer sidder der på det karbonatom. Så på det her karbonatom, der er der ud over, man kan sige, binding til hydrogen og den her OH-gruppe, så er der kun én binding til et andet karbonatom, den her over. Herover, der kan vi se, der er både en karbonbinding inde på det her karbonatom til den her og den her, altså to og herover er vi helt op på 3. 1, 2, 3. Og af den årsag, der kalder man, man kan sige, carbon, eller alkoholer, hvor at det carbonatom, som hydroxygruppen der sidder på, hvor de kun binder til et andet carbon, ligesom den her så kalder man dem for primære alkoholer. Hvis den binder til to, kalder man dem for sekundære alkoholer, og hvis Karbonatomer herinde binder til tre andre karbonatomer, så binder, så kalder man det for tertiære alkoholer. Og de her tre forskellige typer af alkoholer har altså nogle, øh, nogle lidt forskellige egenskaber i forhold til, hvordan de reagerer, også i forhold til, hvordan øh, de opfører sig i forhold til for eksempel øh, smeltepunkt af øh, de forskellige, men øh, særligt i forhold til kemiske reaktioner. Så. Sådan der, ja. Godt. Her er så en oversigt over, man kan sige, de andre øh, klasser, vi kommer ind på, og der kommer nogle videoer løbende ind her, som man kan klikke på, hvis man vil se, hvordan man først og fremmest navngiver de her forbindelser, men også høre lidt om dem.